Digital mobning er, når man får negative kommentarer eller trusler over nettet eller mobilen. Digital mobning kan også være, hvis en person sender krænkende billeder eller påkræver offeret at sende nøgenbilleder. Digital mobning foregår blandt andet på Facebook, YouTube, Twitter, Formspring og personlige blogs. I 2008 foretog Red Barnet en undersøgelse med overskriften Unges digitale trivsel. Her fandt de ud af, at 9% blev mobbet over mobilen, 11% blev mobbet over internettet, og 13% har modtaget trusselsbeskeder. Men det mest chokerende, de fandt ud af, var, at 29% af alle unge piger er blevet beordret til at sende nøgenbilleder af dem selv. Før i tiden foregik mobning i skolegården. Senere hen har sociale medier som Facebook, Twitter og YouTube fået en meget stor indflydelse på unges liv. Med indførelsen af de sociale medier kom der også en helt ny dimension af mobning. Nu foregår mobning ikke længere fra 8 til 16 i skolegården, men 24 timer i døgnet på internettet og på mobilen. For at hjælpe et offer for mobning er det vigtigt, at man ved, at der er noget galt. Man skal altså vide, hvilke ting, der kendetegner en, der er udsat for mobning. Det kunne være aggressiv opførsel, mangel på livsglæde og energi, lavt selvværd og underlige spisevaner. På ydersiden ser vi ofte mobberen som værende ond, overlegen og selvsikker, men i virkeligheden oplever mobberen mange af de samme følelser som offeret. De kan være ulykkelige, tilbøjelige til cutting og selvmord og have lavt selvværd. Det kan være en af grundene til, at de mobber. Måske har de endda selv været mobbet. Her er Karoline. Hun sidder på sit værelse med sin bærbar. Beskederne på Facebook myldrer ind om, at hun er klam, ulækker og dum, og at det ville være bedre, hvis hun ikke var her. Efterhånden begynder hun at tro på det. De negative kommentarer på Facebook forfølger Karoline overalt, som et spøgelse hun ikke kan se, men kun kan mærke. Selvskade er en af mange konsekvenser. Formålet med cutting er at gøre den fysiske smerte værre end den psykiske. Ofre for mobning har også større risiko end andre for at få angst, depression, stress og indlæringsbesvær. I værste tilfælde kan offeret begå selvmord. Cirka 80% af dem, der bliver mobbet, har selvmordstanker. Vi kan sammenligne mobning med et klippespring. Det er offeret, der tager springet, men det er mobberen eller mobberne, der skubber offeret ud til kanten. Hvis man bliver mobbet digitalt, kan det altid hjælpe at fortælle sine forældre eller lære om det. Uanset hvad der bliver skrevet om dig, eller hvilke billeder eller film der er af dig, er det ikke okay. Børn har ret til en tryg skolegang, og hvis man bliver mobbet, skal skolen gøre noget ved det. Din lærer har pligt til at sørge for, at du får en god skolegang, ligesom dine medmennesker, som du går i skole med. Vi synes, at man skal forebygge digital mobning allerede i de små klasser, via anti-mobbeundervisning. I de store klasser skal mobbeundervisningen være mellem linjerne. Med det mener vi, at undervisningen skal tilrettelægges sådan, at der i den normale undervisning skal undervises om nærvær, frihed, ærlighed og ligeværdighed. Så er man konstant bevidst om mobning. Man kan prøve at definere begrebet digital mobning, men i virkeligheden er mobning meget individuelt og udmønter sig vidt forskelligt. Vi kan komme med mange løsningsmuligheder, men det starter først og fremmest ved den måde, vi ser hinanden på som mennesker, nemlig som ligeværdige.